Hej, og velkommen til den video. Den video vil jeg simpelthen gennemgå alle det basiske til at kunne komme i gang med at skimboarde, når du altså først har fået et board. I mit tilfælde så bruger jeg et GoZone skimboard. Det er et K2. Hvis du gerne vil se en video på, hvordan man kan finde et board, hvor man kan købe dem henne, så er der link til video oppe i kortene, oppe i en af siderne ved siden af mit hoved. Før du kan komme i gang med skimboarding, så skal du altså finde et sted, hvor du kan skimboarde. Og den helt det meste af de ældre steder, det vil være et sted som for eksempel Vadehavet, hvor der er meget fladt og lavt lag vand. Et sted som her er rigtig, rigtig godt, fordi der er masser af sand. Det er nærmest vadehavsagtigt. Det er stedet der ved Jægerspris, kaldet Vesterstrand. Og det er meget fladt, og der er ikke særlig dybt vand. Sådan noget vanddybde her, det er fint til at starte på. Og så kan du også komme op til sådan mere op mod ankelhøjde. Der vil du kunne begynde lettere at lave trick, når du kommer derop. Man skal passe på med at komme for højt op, fordi hvis du begynder at komme op på, jeg vil sige, sted mellem 7 og 10 cm og derover, så begynder det at være sværere igen, fordi det er sværere at løbe i dybere vand. Men til gengæld så vil du derimod kunne lettere lave høje ollies og sådan ting, fordi vanddybden er dybere, og derved vil boardet bedre ligesom kunne komme ned og ligesom stå i en vinkel, hvor det ville kunne komme op, hvor det ligner mere skateboard, hvor det kan komme ned og så komme op i luften. Først og fremmest skal du finde ud af, hvilken vej du står på boardet. Jeg står regular, så jeg står så med venstre fod forrest, så er goofy, hvor man står med højre fod forrest. Og det er simpelthen bare om, hvordan du står, om du står sådan her, eller om du står sådan her. Den måde at finde ud af det på, det er simpelthen bare ved at stille op på boardet, og så den vej, du føler dig mest ligesom, komfortabel med, den vej, du bedst skal lide, den vej, den står du bare. Efter du har fundet ud af, hvordan du skal stå på boardet, med hvilken fod du føler naturligt at stå med forrest og bagerst, så skal du simpelthen lære at ligesom kunne løbe og smide boardet og hoppe op på det. Og det kan fx se sådan her ud. Så det du gør, det er simpelthen, at du løber med boardet i hænderne, så det, du begynder at kaste foran dig. Ikke kaste for hårdt, fordi så kommer det for langt væk fra dig. Kaste sådan, så det ligger cirka, godt og vel lige foran dig, sådan, så du kan løbe lige bag det. Og så når det er, at du ligesom har løbet et godt stykke, så hopper du så op på det, sådan så du kan holde den samme fart. Og det du gerne vil, det er simpelthen at komme op i fuld sprint, så du har så meget fart på som muligt. Det vil nok ikke rigtig kunne komme lige i starten. Så vil du nok bare sådan lunte lidt, eller gå, eller et eller andet. Bare lige for at lige mærke det. Men når du sådan bliver bedre, så prøver med mere og mere fart, fordi så vil du også kunne... For først vil du så kunne skimme længere, plus det vil være meget lettere at lave trick.